Har jeg nogensinde fortalt dig en historie, der handler om årstider? Det siges, der engang var 4 søskende. Sommer, efterår, vinter og forår. Opkaldt efter årstiderne. De var med til at bringe naturen den rigtige årstid og skabe harmoni. Tilsammen skabte de alle glæde på hver sin måde til deres folk. Men en dag efter sommer var blevet færdig med at skifte årstiden, kunne hun ikke lade være med at lægge mærke til deres medfolks glæde for solens stråler. Sommer tog dette til sig som en bøn om evig sommer. Efter lidt valgte hun at mødes med sine søskende. Sommer forklarede om hendes fantastiske idé til sine søskende, dog uden held, da de afviste hendes idé. Også selvom hun påstod, at deres medfolk bad om en evig sommer. Dette kunne Sommer ikke forstå. Folket bad jo om det. I hvad hun mente, der ville være bedst, forstenede hun hendes søskende, så de ikke kunne skifte årstiderne tilbage igen. Sommeren fortsatte, og alting var godt, mente hun. Indtil en dag, hvor hun opdagede, at folket var blevet helt røde som jordbær og vred sig i stor smerte. Da folket endelig klagede til Sommer og bad om solen skulle blive dækket til, ignorerede hun deres brok. Så find dog noget mere skygge, råbte hun bare af dem. Det varme vejr blev ved og ved. Søen tørrede ud, og folket begyndte at blive meget vrede. De gjorde oprør mod Sommer og jagede hende ud af byen. Hun sad og hulkede under et træ, men ingen tårer kom frem. Et af hendes kronblade faldt ned foran hende. Det gik op for hende, hvad hun havde gjort. Hun faldt til jorden og hulkede igen. Et magisk øjeblik opstod, da hun helt havde givet op. Og pludselig stod alle hendes søskende omkring hende. De stod over deres søster, som lå stille på jorden. Efterår, vinter og forår tog hinanden i hænderne og fokuserede al deres energi om at rette op på, hvad Sommer havde gjort. Sommer vågnede op til hendes søskendes vrede og bekymrede ansigter. Hun brød sammen igen og tiggede om tilgivelse og lovede aldrig at gøre det igen. De krammede og var glade, og alt var, som det skulle være. Sommer lærte, hvor vigtigt årstidernes skift er for at holde naturen i balance.